Anders. Det er anden gang, vi laver den her podcast, eller den her film. Ja, det er det. For vi har lige siddet og snakket 20 minutter, uden der kom noget på bånd. Og det er også noget af det, vi kan. Det kan noget. Det kan, jeg ved ikke, om det kan noget, men det er noget, vi kan. Så kan vi måske blive lidt bedre til ikke at tale i munden på hinanden, Henrik. Det prøver vi. Det prøver vi. Det prøver vi. Hvad sidder det her, det er en Ford Ranger Raptor. Det er den ultimative eventyrsbil, og vi skal på eventyr på alle mulige måder, men først synes jeg lige, vi skal vende dit nye eventyr. Ja. Jeg har jo været snart 6 år på bilbasen. Men grundlæggende så skal jeg bare til at starte min egen kanal. Det er det. Og jeg har jo min egen kanal. Den hedder Anders Berner. Og jeg ligner ikke sådan nogen, der har fået klippet den også, men jeg kan se, der hænger et par dernede. Ja. Nu kommer jeg til at køre videre der med forskellige typer indhold, og det er i hvert fald biler. Banke på. Hvem der? Pasta. Pasta hvem? Pasta selv. Okay så. Men det bliver nok også noget andet. Men hold kæft, jeg er god mand. Men det bliver stadig med den gøjlede Berner i hovedrollen. Ja, underholdende det Berner, noget, det, der er noget, der bliver gøjlet, ikke? Ja. Er designet af en tidligere Rolls Royce designer. Jeg tænker, han har fået en masse penge for at få den til at se ud som en Rolls Royce. Nogle hader det, og andre synes, det er sjovt. Men jeg dør indvendigt, hvis jeg skal lave indhold, som, hvor jeg kigger på andre og siger, de gør det godt. Jeg må gøre det på den samme måde. Så ind på Anders Berner, YouTube-kanal, og tryk abonner. Og også abonner her, hvis ikke du allerede har abonneret på den her, fordi det ville være en kæmpe fejl, ikke at gøre det. Ja, ind og abonner på Anders Berner, så kan det være, der kommer flere kanaler i fremtiden, hvor vi skal lave sjove ting sammen. Ja, vi er jo gode venner, så ja, gode venner. Det kan næsten ikke gå galt. Men skulle vi lige vende tilbage til ham her? Og det her, det er sådan en rigtig hillbilly, nu skal vi ud og høre noget country, danse noget line dance, tykke noget tykketobak, bil, når man ser den udefra. Men den lyder da for fedt. Den lyder for fedt, og det sjove er, at den gamle lyder faktisk også for fedt. Men det var heller ikke, den lignede, matchede ikke ligesom bilens udseende, vel? Og de har formentlig siddet og vredet sig. Lad os lige gå et halvt år tilbage. Den nye Ford Ranger Raptor minder til forveksling om den forrige Raptor, men den har fået noget, som den gamle i den grad manglede. Og der var til pressemøde i går, så spurgte jeg, hvordan kan det være, at i 2022, hvor der er så meget fokus på miljø, brændstoføkonomi og grøn teknologi, hvorfor i alverden propper I så 2 ekstra cylinder på jeres Raptor? Og svaret var, fordi vores kunder vil have det. Så er de simpelthen besluttet sig for at bygge en 6-cylindret udgave af den samme, med en ny undervogn. Er det en ny bil? Ja, den her bil er næsten ny. Det er ikke nyere end Golf 5-6. Nej, men det er jo også en generationshop trods alt. Ja, men det er stadigvæk meget de samme komponenter, de bruger. Der er det genbrug, ikke? Det er men, folk, var rigtig glad for at høre. Ja, det ved jo, at en Golf 6 er en afledning. Nå, men ikke så meget. Det er mere, at Folkevogns Amarok er jo det samme som Ford Ranger. Men anyway, og det gjorde de jo, fordi kunderne sagde, at den er simpelthen ikke kræfter nok. Nej. Og så smider de en stor motor i, og så har de gjort den endnu federe i undervognen. Så kan vi komme op på de der. Den har altid haft differentialespærer på mellemaksen og på bagaksen. Og nu har den altså også på foraksen. Og det er så slået til nu. Det er en af de sjoveste biloplevelser, jeg har haft i år. Altså, der er så mange sportsvogne, jeg gerne vil undvære, frem for at have denne her. Også fordi det er en fed hverdagsbil, ikke? Altså, den er for stor til at parkere i København. Ja, det. Men kommer du for tæt på kantstenen, det er skidegyldigt fuldstændig. Den kan det hele. Ja, og den æder bare en ting. Det er og så synes jeg også, den er ikke for fine som en Range Rover, vel? Nej, så den er ikke det der raffinement. Det er også en Ford, altså. Ja, der er BO-anlæg. Men den er lige så god undervogn. Men den er. Men Ford, er det de kan. Ford, de er. At det her, det er i virkeligheden ligesom en. Det er ligesom en Fiesta, en Fiesta ST. Så har du en Ford Ranger, og så har du en Ford Ranger ST. Den her bil viser, hvad Ford Performance kan. Og deres spændevidde er jo, at de favner alt. Det synes jeg er så vildt, at fordi nogen er gode til at lave. BMW er gode til at lave performancebiler, det er der slet ikke nogen tvivl om. M-afdelingen, de laver det der, og meget sådan, og AMG kan også. Men Ford Performance, de laver lidt mange vindere. Og så laver de Ford ST'er, som er hysterisk sjove. Og så laver de også sådan nogle her, som du kan, altså helt seriøst, ikke? Stik mig en hjelm og et bur, og jeg kunne nærmest trille direkte op til startlinjen i Paris Dakar og sige, jeg er klar, jeg er med, smik den over på,
så kører vi. Eller deltage som amatør i et baharløb, ikke? Jamen, jamen, det er det. Det er altså ikke særlig mange biler, hvor du bare kan tage fuldstændig plug and play og køre ud og sige, så kører vi ud og have det sjovt med... Og det, der har jeg stor respekt. Altså, trods af, jeg synes nogle gange, at det går ikke så skide godt for Ford, og der, Mondeo findes ikke længere, og Fiesta findes ikke længere, og S-Max, hej hej. Det er jo nogle fede biler, hvorfor vi ikke bliver med på. Der kommer, dem kommer der efter på, som brugte. Ja, S-Max. Ja, S-Max og Galaxy. Ja. Nå, det er der i forvejen, tror jeg. Nå, men de har jo den der evne Ford til at sætte et team på 100 mand sammen og sige, byg det fedeste, I kunne forestille jer. Ja. I får ikke lov til at proppe et Audi-interiør i det. Nej. I bare bygge det fedeste ud fra det, vi har. Og så kan man godt proppe nogle andre steder, den var på fra Fox og så videre. Og så prøver man den, og så tænker man, ah, så fedt kan det ikke være. Nej. Men så kører man ned i sådan et hul der, eller op ad et bjerg på nogle klipper, og så tænker man, skete det her? Nej. Ligesom med, hvad hedder den, GTS 500 Shelby'en der. Som også bare er fuldstændig hjernedød, men den er billigere end en Porsche, og den har 700 hestekræfter. Og langt sjovere end en GT3'er. Og lidt farligere også, fordi den er, hvad den er. Men den kører pisse godt. Se, power slide. Du bad den ikke engang om det. Nej, jeg bad lidt om det. Og så er der stadigvæk hård plastik i kabinen, men det er fordi, at det er Ford's har altid haft den der med at være blue collar, og der skal man lige en amerikansk defineret blue collar, der er dem, der arbejder på fabriksgulvet, white collar, dem, der er hvidskjorter på, der arbejder på kontorerne. Ford har altid været fokuseret på at lave biler, som dem på fabriksgulvet har adgang til, har mulighed for at kunne købe. Så her, det er Ford, typisk Ford setup, det er lidt langsomt i det, men du har hernede har du permanent din klimakontrol, så du skal ikke sidde og ind i en, selvom det er skærmstyret, så skal du ind i den. Det er du har der fysiske kontakter hernede, hvilket er utrolig rart, når man skal ud og køre i terræn. Ja. Så kan du ikke blive til en skærm. Det kan bare ikke lade sig gøre. Det er rigtigt. Men det fungerer egentlig meget fedt, og så har du en ordentlig nordbrød gearvælger, det fungerer også fedt, induktiv ladning. Her har du din drive modes. Mm. Her kan du gå ned i noget terræn. Fire stykker af dem. Ja. Det der, det er nok... Kan du køre 2H hele vejen? Ja, jeg kan bruge fuelstræk, vel? Nej. 4H, så bliver den lidt mere, og 4A, det er sådan, selv finder ud af, om den skal have høj eller lav, hvad der skal ske. En 10-trins automatgearkasse? Yes. Og den fungerer egentlig meget, fordi den synes jeg egentlig også har været nogle gange været lidt skizofren i det. Men den her, den skifter ikke hele tiden op og ned. Den gør det faktisk rimelig stille og roligt. Jeg synes, den er ret velfungerende. Og så løser den også. Sæderne, men det er også de der Raptor-sæder. Prøv at lænde dig frem med. Også de der Raptor-sæder. Ellers er der bare forkontakter, pianolagt, det kan vi ikke lide. Hård plads kan vi ikke godt lide, men det er egentlig noget af det, der er meget lækkert. Det er bare sådan en forkabine, hvis det skal være blue collar, og hvad er der både pansrum her. Og det er ligesom i F-150'eren, så der både til det lille håndvåben og til det store håndvåben. Ja. Jeg tror, den holder. Den føles som en bil, der kan tåle for slag. Ja. Det er det. Det er et fedt koncept. Skud ud til Ford for at lave sådan noget her. Ja. Og selvom den måske lyder meget, den er ikke... Altså 292 hestekræfter for den her V6 benzinmotor. Den kommer også med en 2 liters diesel i Raptor-udgaven med 213 hestekræfter. Nogenlunde samme moment. Men altså 0-100, den lyder mere end... 0-100 er 7,9 sekunder. Det er jo ikke overdrevet hurtigt. Og topfarten er 180. Det er jo heller ikke sådan... Men altså, prøv at... Altså, hver gang der er et lille hul... Du kan få en elbil til 250.000, der er hurtigere, ikke? Ja. Lige præcis. Så du skal ikke, men totaloplevelsen er bare, den er pisse underholdende. Selvom den ikke er, nu prøver jeg at presse dine øjenæbler ud baghovedet af det kranium, som en plæt. Men som jeg plejer at sige, prøv at høre, hvis du har kørt en Model S, Model S plat. Plat, det var det, jeg sagde. Plat hedder, tror jeg, den hedder bare amerikansk. Plat. Det er fordi, jeg tænker hele tiden lykkehjulet, de der ternede tæpper. Men det er en plæt. Ja. Det er en plæt, men den plæt hedder plat på engelsk. Ja. Nå, men den er sjov. Men den er det jo ikke ret lang tid i gangen. Nej, den er kun hurtig. Den er kun det, er, det er en one trick pony. Ja, det er det. Du er så blød. Det er den eneste bil, jeg har købt, der den kører så hurtigt, at jeg bliver køresyg. Jeg ligger og laver accelerationssyg. Acceleration fra 0 til 100. Ja, det er fedt. Ja. Men så mange gange er det ikke fedt. Nej. Det er det. Ja. Tjek den der video, jeg har lavet af platen hernede. Der er et link nede i teksten. Det er jo... Hvor fanden er mikrofonen henne? Den ligger her. Har jeg siddet på den hele tiden? Ikke hele tiden. Ej, hvad er det kaotisk der? Prøv lige at kigge ned under Henrik. Prøv lige at høre, venner. Det er bare sådan en grundred møffen, men det er rigtig nok, den der undervogn der, den er mere vild end... Et, du kan se, at den er konstrueret til at holde. Ja. To, prøv at se de der støddæmpere. Ja. De er dyre. Ja. Jamen det er de ting, der er vigtige for, at den kan gøre det, den skal. Det er der fikset. Og så er der selvfølgelig her lavet masser af plads. Ja. Der har været sådan en anden, der har kørt med en hund op i går. Og selvfølgelig her. Stikkontakter.
til power tools, så er det selvfølgelig også, at du ikke kan lukke af. Den er utrolig praktisk. Jeg låget her helt lidt af dækken der. Og jeg kan se, fordi jeg dækker noget her, så brugte jeg den til at laste ting med, så den kan faktisk rigtig meget, når man også skal transportere ting. Er vi så, prøv at se her, så har de lavet de her hernede, så ser ud som om, man kan selv kan skifte fra fjulstræk til togstræk til fjulstræk. Ja. Det får vores også efter. Er det ikke det? Skal vi ikke sætte os ind og køre? Er det med, du vil vise? Jeg tror, det er det. Det er det. Fedt. Tak fordi I så med. Husk at følge Anders' kanal, Anders Berner, og abonner her også, og TikTok og Instagram og alt sammen. Stil sted, men vigtigst af alt, Anders' egen kanal, fordi nu er det slut på bilbasen, og nu er det børn. Berners show. Ja, den kan også køre mudder. Jeg har ligget og leget her lidt. Men har ikke haft min dækfotograf med, så trust me, og så lover jeg lige at finde et seriøst sted at mudderteste Raptoren i en senere testvideo. Nu skulle I bare lige lære den at kende og høre, hvordan den egentlig kører på vej, fordi det er nok der, den kommer til at leve det meste af dens liv. Men den kan altså også godt noget. Nå, vej lige til sådan noget her. Selv de her fuldstændig vanvittige dæk, den er til at nå. Så også lige værd at tage med, at det fede en pickup truck, det er, at det er både fjeldstrækker og Brænderup 3.1. Hurtigt besøg hos Hjem & Fix, og der er plads til både hegn, hegnspæle og alt muligt andet godt. Genialt.